Rigtigt. Ja. Vi skal nok komme tilbage til det. Og den anden bidrag, det er så elektronisk. Det er det elektroniske bidrag. Og der er et par bemærkninger, som man skal gøre til dem. Den ene er... Jeg skrev 4. Hvorfor har jeg 4 bemærkninger? Ja. Også lige skrive det op en gang til. Og for eksempel med niveauer. For at skifte lidt. Niveauer i, så har jeg uddatningsfaktor GI, og så E minus epsilon I divideret med KT. Det første er, når man skriver tilstandssummer op, er de ligesom vi gjorde det i går, i forhold til det laveste niveau. Så man tager altid det laveste niveau, det vil sige, den elektroniske, det er jo E her, elektronisk, det elektroniske er grundtilstanden, den sætter vi til 0, når vi beregner tilstandssum. Når vi bagefter beregner energier, skal vi lige huske det igen, men i beregning af tilstandssum vælger vi det laveste niveau af alle dem til at være 0. Sætter til 0. Altså alle energier har jo et eller andet nulpunkt, som er frit valgt mere eller mindre. Og vi vælger her den grundtilstand, det vil sige, hvad vi har heroppe er altid energiforskel til grundtilstand. Og det medfører automatisk, at den der summe bliver jo altid som udartning af grundtilstand gange den her med 0 op, det har vi gjort i går, det var jo bare 1. Og så plus en summe over anslåede niveauer eller tilstand. Lad os bare sige niveauer igen. Niveauer GI her. E i minus. Og for at gøre det helt tydeligt, kan jeg så bare skrive delta epsilon. Energiforskel til det der grundtilstandsniveau. Men der står ikke altid delta. Altså mange gange står det uden det delta. Som så er det også rigtigt, hvis jeg har sat grundtilstandsen energiens til 0, så kan jeg direkt have de energier alle de anslåede tilstand. Godt. For atomer er der så, skal vi passe på med den her. De fleste atomers grundtilstand er rent faktisk udartet. Pas på med udartning af grundtilstand. Hydrogenatom. Hvad er elektronkonfigurationen af hydrogenatom? Hvad for en orbital er besat i hydrogenatom? Det kan jeg ikke læse. Christian. 1s. 1s. Enkelbesat. Kan I huske termsymboler? For atomare tilstand. Sådan noget. Duplet S en halv. S, det fortæller os, hvad er stor L. Baneimpulsmoment kvantetal, det er jo et S-orbital. Derfor er det 0, derfor er det stor S. Det deroppe, det er spin-multiplicitet. Det er, hvor mange spin-orienteringer er der muligt. Det er et elektron, og en elektron kan have, hvor mange muligheder er der for en elektron og spin? 2, det står der. Op eller ned, alfa eller beta. Og det der er jol, det der kommer fra spin-banekobling. Så hvad er udartningen? GS er rent faktisk 2. Det er GS. Udartning. Og det står, passer. Perfekt. Lad os tage en anden en.
Eller alkali metaller. Hvad er det for noget? Jonathan? Næsten. Det var jordalkali. Det er gruppe 1. Så noget ligesom... jeg er jo kemistuderende, så det behøver jeg ikke sige. Lithium, natrium osv. Hvad for en elektronkonfiguration har de? Christian? Det er egentlig det samme som hydrogen, bare med en fyldte skaller. Så de har NS1, og så har det et eller andet edelgas foran. Edelgas, og så NS1. Det vil sige, at de har præcis det samme. Kulstof. Er det en, som kan? Termsymbol for kulstof, det er det vigtigste, der hvor vi skal hen. Den har triplet P0. Den er rent faktisk ikke udartet. Halogener, de er interessant. Der er ikke blæsende. Lad os bare fortsætte her. Fluor for eksempel. Fluor har jeg et eller andet P i femte. Altså 2P i femte. Og så står der alt muligt foran. Prik, 2P i femte. Termsymbol er dublet P 3,5. Og udartning er 4. Fordi der er 4 muligheder. Der er 3,5, en halv, minus en halv, minus 3,5. Så den er 4 gange udartet. Så hvis I får et eller andet opgave med elektroniske tilstandssum for atomer, skal I tænke udartning. Hvad er vel udartning for det der atoms grundtilstand? Det var den del. Så den del. Har atomer... Spørgsmålet er nu, hvor stor er den der energiforskel? Og forskellen, altså der er spørgsmål, hvornår kan de andre led bidrage? Og det afhænger af reelt set forhold mellem det energi, altså energiniveauet, som vi skal kigge på, og mellem KT. Og de fleste, jeg skal lige have en andre. De fleste energier bliver angivet i kilojoule per mol. Så vi skal ikke sammenligne med KT, men vi skal sammenligne med RT, rigtigt. Så hvis energien er stor i forhold til nævneren, skal jeg så kigge på de led, eller skal jeg ikke kigge på dem? Hvem synes jeg skal kigge på, hvis energien er større end KT? Er det så relevant at kigge på de anslåede tilstand? Ja. Hvem siger ja? En modig. Hvem siger nej? Et par flere. Rigtigt. Det er også rigtigt, fordi hvis der er stor, der står jo minus. Kan I huske, vi havde det i går? Hvem var det? Det var Christian, var det, som tegnede det. Og så E i minus x. Og der er 2 punkter, som vi skal huske. Her er det 1. Der skal vi igennem, og så går det mod 0, når vi kommer derud. Så hvis det der bliver stort herop, så bliver eksponentialfunktionen jo 0, og de bidrager overhovedet ikke. Derfor skal vi have en idé om, hvor stor er energierne i forhold til KT, eller hvis vi regner i kilojoule per mol. Det er jo det, hvor vi bedre har en fornemmelse end de der vanvittige små joule-værdier. Hvor store er de energier, som vi skal kigge på i forhold til RT?
Hvor stor er T omkring for 25 grader Celsius? Michael? Cirka 2700. Kan du give æbler, pærer, bananer? Nå, du skal tænke mig en gang. Jeg skal blive måske på R lige nu. Jeg skal bare blive nedsløbelse. Nå, R er 8,314 joule per mole Kelvin. Omkring 2,5 kilojoule. Ups, nu skal jeg passe på. Per mol. Det vil sige, at alle energier, som er betydeligt større end det her, behøver vi ikke kigge på den. Behøver ikke kigge på de anslåede tilstand. Energier, som er i størrelse over det her, eller mindre, der er vi nødt til at tage anslået tilstand med. Den gode nyhed i den sammenhæng er, for de fleste atomer er de anslåede tilstand har energier, som er meget større end det. Så for de fleste atomer behøver vi ikke kigge på de anslåede tilstand, bortset fra halogener. Fluor, klor, brom og jod er vi nødt til at kigge på. Fordi der for halogener er der en anslået tilstand, det laveste anslået tilstand, den er kun et par 100 reciproke centimeter væk fra grundtilstand. Fordi hvis man har en duplet, så fluer den anslåede tilstand, den laveste anslåede tilstand, det er en duplet P en halv, og den har jeg et eller andet sted stående. Den er kun 404 reciproke centimeter højere end grundtilstand. Og nogenlunde tilsvarende for de andre halogener. Der er man nødt til at tage den med, og det kommer jeg til at gøre, fordi jeg tror, der er en opgave med kloratomet, som kommer i 3 forskellige versioner. Så jeg skal nok komme fra kurset og huske, at klor har en lavt liggende anslået tilstand. Godt, det var atomer.